Hvordan havde du det i maven, inden vi startede vores forløb op? Og det er sgu et af de store og svære spørgsmål, fordi at jeg har jo altid lidt af forstoppelse, men jeg har jo lignet en gravid det meste af tiden, og haft mavesmerter og kramper, og har nogle gange faktisk lagt i sengen bare med varmepuder, og har ikke kunnet overskue nærmest at stå op på grund af smerter og ubehag. Så det har nærmest været hele livet? Hele livet, ja. Ja. 41 år, Ja. plus det løs. Men det har jo taget noget af livsglæden og noget af livskvaliteten, fordi jeg har aldrig følt, at jeg er kommet af med nok. Altså jeg har aldrig mærket følelsen af at være tømt. Jeg har altid haft ubehag i maven, og haft en mave, der har arbejdet, men uden egentlig at arbejde. Hele tiden skulle tænke over at være i nærheden af et toilet, fordi lige pludselig så kan det være, at jeg skal på toilettet, eller ja, altså det har virkelig været meget hårdt for mig. Ja. Jamen, altså jeg følte jo egentlig, at jeg havde prøvet alt. Jeg er afsluttet faktisk fra 3 specialhospitaler, så jeg har jo vitterligt prøvet rigtig mange ting. Ja. Så det var egentlig mere den der med, at jeg skal nok vise jer faktisk, at I ikke kunne gøre noget for mig. Det var lidt mere den modsatte faktisk. Ja. Ja, fordi at jeg tænkte, jamen I reklamerede med, at I kunne så meget, og jeg tænkte, ja, den har jeg jo hørt før. Ja, når man har været lidt igennem, så bliver man lidt skeptisk, ja. Lidt meget skeptisk, det vil jeg gerne indrømme, jeg var. Ja. Så hvad gjorde alligevel, du tænkte, nu prøver jeg det, altså selvom du var lidt skeptisk? Jamen, det var egentlig den der, hvor den første samtale med Alexander, den var gratis. Ja. For jeg tænkte, jamen, det skadede i hvert fald ikke pengepungen eller noget som helst. Og da jeg havde snakket med ham, der satte jeg mig faktisk til at græde bagefter. Ja. Fordi for første gang i 41 år, der følte jeg mig forstået. Ja. Jeg følte mig anerkendt. Jeg følte, at der var en, der faktisk forstod mine problematikker. Ja. Og jeg for en gang skyld ikke bare fik at vide, at det er fordi, du dyrker for lidt motion, eller det sidder i hjernen på dig, eller det er fordi, eller det er fordi, eller det er fordi. Ja. Men en, der vitterligt kunne sætte sig ind i, hvordan det var, og fortælle mig. Uden jeg sagde nogle af tingene, så kunne han fortælle mig, hvordan han tænkte det var for mig, og det var fuldstændig rigtigt. Jamen altså, jeg synes, det er utroligt, at de der forholdsvis korte samtaler faktisk har ændret sig meget. At det er online. Det betyder rigtig meget for mig, at vi egentlig bare lige skal tænde computeren, og så er vi til mødet. Ja. Det betyder rigtig meget. Ja. Men også, at I har den der portal, hvor vi kan gå ind og slå alt muligt op, og så Facebook-gruppen. Ja. Også igen, ikke at føle, at man er alene lige pludselig. Der gik jo ikke mere end 2-3 uger, inden jeg mærkede nogle forandringer. Ja. Der var mere normalitet over det på en eller anden måde. Der er ro på maven, der er ikke smerterne, der er ikke den der stressfaktor, jeg hele tiden skal tænke over, at jeg skal være i nærheden af et toilet, altså, og hvornår kommer de næste krampeanfald, jeg skal ikke tænke så meget over det mere. Nej. Jeg føler ikke engang, at jeg skal tænke over, hvad jeg spiser. Nej. Dejligt. Jeg har tabt 2 buksestørrelser, siden vi startede op. Ja. Jeg har ro i maven. Hvordan forklarer jeg den? Når jeg ligger, hvis man forestiller, at jeg ligger i sengen om aftenen, og et barn eller en mand, der ligger ved siden af og småsover. Der er sådan en ro, en harmoni inde i soveværelset. Der er en balance, og det er bare rigtig lækkert og hyggeligt at ligge her og have det rigtig godt. Man føler sig bare rigtig godt tilpas.